Jommershowet! Jommershowet! Det er første episode. Og den her episode, der handler om, at vi skal rundt og interviewe, og hvor mange stjerner de skal have på den her Aarhus Friskole. Ja. Ja, fuck it. Så vi skal rundt og interviewe. Lad os bare interviewe. Det er vores første gæst. Den der går der ind foran, den ikke det? Nej, hold nu op med dig. Så, du starter. Ja. Tobias hedder han faktisk. Ja. Men, hvordan er det at være pædagog på den her fantastiske skole? Det er jo et super lækkert job. Lige nu der står jeg for eksempel bare og spiller rundbold i solen. Ja, dog. Lige præcis. Du har også spillet rundbold før, kan jeg se. Ja. Ja, det er jo et luksusjob. Hvor meget løn får du? Det kommer an på, om jeg er lærervikar, eller om jeg Hvis du, det er du sådan er det er lige nu her. Ja, sådan. Der får jeg 120 kroner, eller 25 kroner i timen. Hvor godt er det at være på skolen fra 1 til 10? Det er 12. Så det er jo rimelig godt. Ja, Nu skal vi det er videre okay. Ja. til næste. Ja, nu skal vi til den næste. Vi skal interviewe en rigtig dejlig guttermand, så ja. Hej. Det er Lars. Ja, hvordan synes du, det er at være her på en skala fra 1 til 10? Hvordan det er at være her på Aarhus Friskole? Jeg synes, det er fantastisk. Prøv at kigge der omkring. Børn er fuldstændig fantastisk glade, og der bliver spillet rundbold, og der bliver brændt ler og lavet bål, og bygget huler, og kørt på cykler og skateboard. Og Hvordan synes du, stemningen er? jeg synes, stemningen lige i øjeblikket herude er rigtig god. Det er jo godt at høre. Der er det, vi kalder god stil. Hvor en skala fra 1 til 10 vil du give den her skole? Så vil jeg nok sige, at vi er gået fra en 6'er helt op til en 8'er lige i øjeblikket. Hold da op. Det er meget. Det er godt. Og hvor meget løn får du sådan i timen? Hvor meget løn jeg får i timen? Jeg får ikke løn på det. Hvad? Gør du ikke? Nej, jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt. Det er jo perfekt. Er det rigtigt? Nej, det er der ej. Hvor meget løn får Men du? det får du ikke at vide. Hvorfor ikke? Nej. Er det det samme som Tobi? Hvis jeg skal fortælle dig, hvad jeg får i løn, så er jeg nødt til at slå dig ihjel bagefter. Får du 1.000? Og så slår han dig ihjel. Slå mig ihjel! Han får 1.000 kroner i timen. Yes. Ja, nu står vi her med rigtig lækker person her, som har været her i mange år her på skolen. Ja, hvordan synes du, det er at stå her, og man ser sådan alle børnene komme i skole? Nå, vi kan også tage et andet spørgsmål. Hvordan er det at stå herude i den friske luft? Tager jeg som et kompliment. Ja. Jeg tror sgu bare, vi... Ja. Skal vi have swag? Ja, Så står vi her sammen med Anders. Hvad er det, du har som rolle her på skolen? Jeg er faktisk lidt af en supermand her på skolen. Det vil sige, hver gang at der er noget, de andre ikke kan finde ud af, jamen, så går de til mig, og så sørger jeg for, at alting det bare bliver super godt. Men det er jo noget med, at du hjælper jo med at undervise i naturteknik. Altså. Ja, men det gør jeg også. Men det er fordi, at sprog, han kan jo ikke finde ud af det rigtigt selv, så bliver jeg jo nødt til ligesom at stå i baggrunden og fortælle om, hvordan man skal gøre. Ja, så. Får du drikke noget ordentligt kaffe? Der skal kaffe til, det skal der. Vi drikker en 6-7 liter hver dag, minimum. Nogle gange 8. Det er jo... God Ja, så stemning fungerer er man der jo til ikke. 1 til 10. Fra 1 til 10. Her på skolen? Ja, men altså efter jeg kom, så er der jo mindst 1 million. Mindst 1 million, det vil jeg sige. Det er jo rimelig godt. Og når man er nede i 4. klasse, så er det jo 2 millioner. Ja. Måske 5, hvis vi kan. Ja. Men hvad hedder det? Hvor får du egentlig løn her? Nej. Jeg bliver betalt i pebernødder. Jeg får små kager, som jeg kan spise en gang om måneden.
Det er jo ret lækkert. Det er det. Pebernødder er godt. Det smager dejligt. Ja, men jeg tror, vi skal videre til den næste. Yes. Lad os komme hen til ham, han synes, der er så åndssvagt. Nemlig Sprogø. Ja, så skal vi så interviewe en anden lærer, som er sprog... Hvor er han henne? Sprogø for satan! Sprogø! Der var du. Ja, jeg sidder der hele tiden. Nå, vi skal interviewe dig. Og hvordan er det at være på Aarhus Friskole? Det er meget rart. Jeg kan godt lide at være her. Fra 1 til 10. 9,9. Det er godt nok Altså hvis 1 det betyder helt vildt ringe, og 10 betyder helt vildt godt. stemningen herpå. God stemning. For det meste synes jeg, folk er rigtig glade. Hvor lang tid har du arbejdet på skolen? Det er et rigtig godt spørgsmål. 7 år. Har du arbejdet nogle andre steder udover på skolen? Ja, det har jeg. Jeg har haft mange andre jobs i mit liv. Har du været sådan et sted, hvor du rigtig meget har været? Der hvor jeg stod i lære, jeg er uddannet handelsgrossist i en legetøjsgrossist, og der arbejdede jeg faktisk i 4 år før jeg stod i lære, så der har jeg faktisk også været i 6 år. Så det er også rimelig Det var meget. lang tid, ja. Ja, men hvad du lærer som? Eller du får mange ting? Jeg er lærer i mange ting. Jeg underviser i fysik, kemi, matematik, geografi, biologi, naturteknik, håndværk og design. Matematik. Matematik. Men de der biologi, naturteknik, det er jo rimelig meget det samme, er det ikke? Ikke helt. Biologi, det er mere sådan noget med levende væseners organismer, og hvordan duer en celle og sådan noget. Naturteknik, det er mere sådan noget med at prøve at stifte bekendtskab med sådan ting, vi møder i vores hverdag. Ja. Og så er der fysik, kemi, det er næsten ligesom biologi. Meget af det er i hvert fald kemi også, men ja, det er stadig 3 forskellige fag, men de hænger sammen. Det er godt. Ja, det var bare det. Ja, men tak for interviewet. Det var Yes, hyggeligt. lad os komme til næste. God fornøjelse. Tak. Yes, det sidste her, det er... Ja. Hvad? David! Ask. Karl August. Godt. Ja, hvis I ikke lige kunne høre det, så var Ask ham der. Hvordan er det at gå på skolen fra 1 til 10? 10. 10. 8. Hvad synes du, hvordan trives I godt? Ja. 0. Altså, jeg siger 7. Hvad er din interesse? Fodbold, jeg kan godt lide at spille fodbold. Hvad er din? Altså, vil I tale lidt højere, ikke? Løbehjul. Og hvad er din? Klatring. Klatring. Du kan godt lide at klatre. Jeg Er I når I vågner om morgenen, glæder jeg så til at gå i skole, og jeg tænker bare, fuck noget lort. Ja, jeg glæder mig. Jeg Jeg glæder mig ikke. Jeg glæder mig ikke selv meget. Og hvad klasse er det, I går i? Anden Anden B. Jamen, det var det for den her video. Vi ses. Hej. Fuck you! Hej. Så vi vil bare sige... Hej.